Vi er jo nu kommet ind på torvet, og sammen med Ronja, og jeg skal love jer for, at der er biler hele vejen rundt. Og det hun kan se nu, hvis I kigger ned på hende, det er, at der kommer 2-3 biler i den her retning. Og det er jo fint nok, at hun lige kigger på dem. Og så får hun lige en godbid, for at den er forsvundet væk. Og en til, fordi den er også forsvundet væk. Og en til, fordi den er forsvundet væk. I kan gå en tur med mig rundt på torvet. Og der arbejder jeg jo selvfølgelig med hende. Jeg går hele vejen rundt, så det er, hun godt kan se bilerne, når det er. Kom, kom plads. Og jeg guider hende og fortæller hende selvfølgelig hele tiden, hvad hun skal, hvis hun begynder at lave noget, som hun ikke skal. Eller begynder at komme i et mode, hvor hun ligesom, du ved, næsten ikke kan få luft for at komme derhen. Og inden hun kommer derhen, der hjælper jeg hende. Ved at guide hende og fortælle hende, hvad hun så skal. Der kiggede hun op. Det ville jeg gerne have givet hende en godbid for. Det nåede jeg ikke, men nu har jeg så en godbid i hånden igen, hvis det er. Hun ved ikke, at jeg har den, men hvis hun ser den, eller hvis hun kigger op, så får hun den. Jeg ser, nu kommer der en blå bil i den her retning, og så allerede der, så fortæller jeg hende bare, kom plads. Så jeg fortæller hende, hvad jeg forventer af hende. Sådan der, så får hun en, fordi den er forsvundet, den bil der. Altså godbiden, ikke? Igen, der kom lige en bil listende der. Kom plads. Der kom en bil listende der. Og der kommer en til. Så stopper jeg lige. Sæt. Sæt. Ronja, sæt. Simpelthen for at give hende lige noget luft. Lige at komme tilbage i den grønne. Altså i den grønne zone, ikke? Her, der kan man også se, der kommer en bil herover. Og det er simpelthen bare for ikke at gå for langt frem, at når jeg kan mærke, nå okay, så stopper vi lige, altså hende og jeg, så hun får et pusterum og får lov at scanne og se de her biler, at de bare er der. Det er jo ikke fordi, at hun er i mål, det kan I jo godt se, men vi er på vej, sådan der. Og så tager han lige så stille og roligt igen og siger, når jeg har fået de her biler væk, som jeg kan høre, der er bag ved mig, ikke? Ronja, sådan der, så hun lige en godbid. Så går vi igen. Ronja, kom plads. Så vi går sammen med bilerne. Vi er så heldige, at de her de kører lidt langsomt, ikke? Så det er jo fint, fordi de kører her på torvet. Sådan der. Så hun skal simpelthen have et nyt billede af, hvad er det med de biler her? De har altså ingen værdi. Andet end hvis de har værdi, så er det, at jeg skal have en godbid af den, der går med hende, ikke? Sådan der. Skal. Og hvis hun begynder at fravælge der bilerne hen og snuse på noget andet, det vil jeg jo sindssygt gerne have. Alle mulige andre hunde, der vil jeg ikke have det. Men i det her tilfælde vil jeg gerne have det, fordi hun fravælger jo rent faktisk alle de biler, der er derude nu. Og sådan en skraldspand der, den har drengene jo været henne og hilse på, ikke? Og det er fint, at hun tilvælger det og fravælger bilerne. Og så inviterer jeg hende til på et klik, kan I se. Sådan, de der to klik, jeg siger, det er sådan et kig på mig, skat. Ikke? Det er det, det betyder. Sådan det her. Og igen nu begynder hun at tilbyde sig. Det vil sige, der tilbyder hun sig. Jeg træder på snoren, smider den. Sådan det her. Nu må hun sørge med arbejde, samtidig med, at der er biler. Det er jo genialt. Det er jo rigtig godt. Så kommer vi jo så langt med hende. Prøver jeg at invitere hende, om jeg kan det. Ronja? Ronja? Ja. Takket. Takket. Og så laver vi lige en sjov takket. Ah, det var godt skat. Sådan det er. Og så ro på hende igen. Og så siger jeg til hende. Ronja? Kom plads. Fordi nu ved jeg, at alle de her biler, der holder i kø, de vil højst sandsynligt bevæge sig. Så dem napper jeg da lige. Og så kan I jo komme turen rundt her. Igen, hun snuser jorden. Genialt. Altså, hun fravælger hundene. Der er trods alt, der er en hund, der står ved at, kan næsten ikke komme ud af bilen der, skulle jeg til at sige, som gør helt vildt, fordi hun er herude. Men det er hun ligeglad med, og det er fint. Det er dejligt. Og igen, det her skat. Ja, sådan det her. Og hun bliver bedre og bedre til det, kan I se. Det her, det er jo første session med hende herinde, og det er jo fantastisk. En bil, der bakker ud, hun kigger op på mig. Hvor er det godt. Der, så kommer hun lige lidt for langt frem. Så går jeg væk fra hende.
Sådan der. Kom, skal han. Kom, plads. Ja, det var godt. Sådan der. Sådan der, skat. Ah, det er alligevel sjovt. Sæt. Jeg arbejder med hende igen. Smider snoren. Lader hende se bilerne i hendes retning, så det ikke er noget med at spærre hende vejen eller noget som helst. Det er simpelthen bare, at hun skal jo se, hvad hun skal fravælge. Ej, det var godt, skat. Sådan det er. Og så prøver vi lige at lave den her fokus-ting. Og se, om vi kan det. Der skal hun altså kigge på mig, når det er, ikke? Så siger hun, ah, der er lige en bil. Så den... Hvis hun kan lade være at kigge på bilen, og lade være at kigge på den der, og kigge op på mig, så er det jo genialt. Der var hun kiggede en lille bitte smule op på mig, men hun er der jo ikke. Så der var hun ikke. Fint nok. Vi lader hende stadigvæk stå, bare lige at være. Så laver vi bare et par target, det vil sige at gå tilbage i træningen. Et par target, som er en nem øvelse. Og så laver vi den i stedet for. Sådan så vi får succes med det, vi lavede. Nu forfølger vi de her. Vi skal lige hele vejen rundt jo. Så vi venter lige på, at den der bil, den kører. Bliv, skat. Bliv. Der er plads. Altså rigtig god læring i det her. Nu går jeg lige den her vej, for ellers så bliver vi kørt ned af de andre biler her. Sådan der. Ja, man skal altså gå lidt tæt. Nu her, når vi går her. Sådan det her, skat. Sådan det her. Og så ender det jo med, at det er, at jeg går herind igen på torvet. Det vil sige, at jeg går væk fra vejen, fra det der kæmpe stimuli, der er. Kom, skal. Og så går vi ind på torvet, lige så stille og roligt. Så nu er bilerne altså rundt omkring os, i stedet for. Sådan. Ja, det er godt, skat. Sådan det er. Og hun vil gerne tage dem. Så sætter jeg mig ned herovre. Lige om lidt skal I bare se. Så går jeg herhen. Solen er derovre. Fantastisk. Så siger jeg, Ronja. Kom her, skat. Kom her, kom. Ja. Kom her, kom. Kom her. Ronja, kom. Og så vil jeg gerne have hende til lige at sidde her. Der hun kan se et par hunde, der leger derhenne. Ronja, kom. Der. Sådan, sæt og bliv. Så det er det her, at jeg gerne vil have, det er, at hun egentlig bare kommer ind lige og får sin grønne zone igen. Lige at slappe af. Hun kan se, at hun ved udmærket, at bilerne er derude, fordi vi har jo været der. Nu er der et par hunde derhenne, som hun kan se. Siger hun, det er også interessant. Og der skal vi simpelthen have en lige så stille og rolig i ro i det her. Ligesom, slap af, jeg kan godt. Og det er det, vi vil bruge noget tid på nu her, indtil vi går ud og gør det andet igen. Ronja. Så god arbejdsløs til jer andre.